Nej. Ja, altså lige ud op over stenene. Lige ud. Venstre. Jeg siger ikke kender tracket. Nej, okay. Jeg siger højre eller venstre, lige ud. Okay. Jeg tror kun, det er en højre sti.
få den op over. Men nogle gange så går vi også ud ved dalen, det skal være. Det er okay. Så er det ned ad bakke, du. Okay. Røven tilbage.